Godt! Så kan jeg fortælle en lille sjov historie. Det er, at barn nummer 6 milliarder blev født i går. Det vil sige, at der altså er blevet født masser inden, og så er nummer 6 milliarder kommet i går. Og jeg vil gerne have ham i studiet i dag, men han var optaget, at han skulle spise frokost i grøften i Tivoli. Så i stedet for, at det lykkes mig at få det barn, som er født som 5 milliarder. Og det er lidt i tiden, men alligevel, velkommen til Dino Stram. Hej med dig. Tak for det. Ja, velkommen til. Hvordan var det at blive født som nummer 5 milliarder? Ja, det var meget, sådan jeg husker, meget, meget, meget smertefuldt. Ja, min mor, hun skræk som sindssyg. Det ja. Ja, nu, jeg tænker mere på din følelse, altså følelsen af at være barn nummer 5 milliarder. Det har været det hele værd. Det har det bestemt. Altså, du skal tænke på, altså, min mor var jo drægt i næsten 2 år for at opnå titlen, ikke? Ja. 2 år, ja. Siger du? Altså, lige klinger det klinger lidt syrligt i mine ører. Gør det? Ja, det gør det. Du kan tænke på, at jeg kom ud, jeg kom ud i weekenden, og sådan, hvis der var højtider, så var jeg altid ud, ikke? Så du kom ud af din mor i højtiden? Ja, jeg husker, det er meget skægt, så jeg husker, det er grundlovsdagen i 1971, jeg har været et år eller sådan noget, ikke? Ja. Og da vi en tur op i Furesøbladet, og vi har en pragtfuld dag deroppe, ja, og jeg husker dagen, fordi da jeg så skal tilbage ind, ja. Så begyndte jeg at græde. Det ville du alligevel ikke. Nej, det og jeg tror, jeg er en lille dreng. Ja, og jeg kan slet ikke se det for mig. Jeg kan se billedet af min far, der vinker til mig lige så lang tid, altså jeg overhovedet kunne se mig. Ja, så vinker han til dig der, ikke? Godt. Og du kunne bruge det der med at være barn nummer 5 milliarder til noget som helst? Ja, det er jeg scoret meget fisse på det der, ja. Altså fisse på det? Ja, fandme, ja, du er fisse. Ja. Så F-I-S, C-A-C-E, siger fisse, siger fisse. Ja. Det har jeg brugt meget. Masser af fisse. Ja, det har jeg bestemt ikke scoret på, det har jeg ikke. Ja, nej, men har der stadig været nogen gevinst, bortset fra det, for at være 5 milliarder? Det er ikke sådan ud over det med fisse, altså F-I-S, C-A-C-E, siger fisse. Altså fisse, ja. Ja, så har jeg ikke. Nu er barn nummer 6 milliarder kommet til verden, og hvis du skulle give et lille godt råd til... Gik lige godt råd til den lille ny. Ja. Hvad vil du så sige? Køb en banjo, eller... Det er et dejligt instrument, ikke? Banjoen? Ja, det er et smukt instrument, det er den at transportere, og sådan, hvis man skal til Rørvig eller sådan noget. Så kan man bare, så kan man bare lige have det med, ikke? Så okay. Det, bare køb sådan en. Altid. Tak skal du have. Hej. Ja.